Men ja, den person, han er lidt sådan, tror jeg, psykisk forvirret. Han er lidt ustabil, men han er en stor gut, og han er farlig, du ved. Fordi at han er, altså han er uagtsom, ikke, i sin færden og i sin adfærd. Og han har afpresset mig i over en måned. Og jeg sad engang i en bil sammen med et par kammerater. Og sad og hyggesnakkede og røg cigaretter. Og vinduerne var åbne. Og så lige pludselig så kom den her person her, som fremtræder i den her video. Og stak hovedet ind ad vinduet. Han troede sikkert, at jeg sad alene. Ellers havde han nok ikke haft nok til at komme hen til bilen. Men hvorom alting er, så stikker den her person hovedet ind i bilen. Hvorefter mine venner, de er ved at flyve ud til ham, ikke? Hvor jeg siger til dem, bare sæt jer ned, drenge. Eller hvad med at gøre ham noget. Han er mærkelig. Han har det ikke godt. Og så prøvede jeg ligesom at sige til ham, at han skulle gå sin vej, men han blev ved at sige, at jeg skal komme ud, lad os snakke. Hvor jeg siger, nej, det kan du godt glemme, min kammerat, mand. Hvis vi kommer ud til dig, så bliver det ikke sjovt for dig, så du må hellere gå din vej. Og det, ikke engang det kunne han forstå, så gik der nogle dage, så begyndte han at ringe igen og true mig med alt muligt, min familie, og han skulle hente nogle folk til mig, der kunne få mig til at betale, og alt muligt. Og så har jeg lige set ham nu, så prøvede han igen at afpresse mig. Altså, jeg kan selvfølgelig ikke nå at filme alting lige når det sker, vel, så der udspiller sig jo ligesom en ubehagelig hændelse inden... Jeg prøver lige at forklare, hvad der sker, for vi ser jo kun det, der sker fra det øjeblik, du tager fat i ham. Jamen, på et tidligere tidspunkt inde i byen, lidt væk fra den café, hvor det bliver optaget, der har han også stået og ævlet og kævlet. Så han har selv været ude om det, og jeg har ikke gjort ham noget. Jeg har ikke engang slået ham eller noget. Mm. Jeg har bare råbt lidt af ham og rusket i ham. Mm. Eller ranket hans krav op, eller et eller andet. Mm. Men er du ved at gøre et regnskab op? Jeg er i hvert fald ved at fortælle folk, at jeg befinder mig på gadeplanen, i hvert fald de næste måneder, for at finde ud af, hvad folk de fejler. Hvis de kan finde ud af at opføre sig ordentligt, så opfører vi os ordentligt. Hvis de kommer for at lave alt muligt pis og lort på os, så laver vi alt muligt pis og lort på dem. Men prøv lige at forklare det, fordi det siger du tit, sådan noget med pis og lort og sådan noget, altså ting, der er for dårlige. Den er ikke længere. Hvad er det, du bliver udsat for? Det er jo vold, det er jo overfald, det er forfølgelse af bandeenheder, såvel som myndigheder. Det er konstant politisk forfølgelse. Okay. Og personlig forfølgelse. Så det er selvfølgelig noget, jeg bliver nødt til at reagere på, især når politiet de ikke bruger ressourcer på det, de skal bruge ressourcer på. Men altså, du er gået tilbage til gaden? Ja, jeg er på gaden det næste stykke tid her, fordi hvis folk de bare tror, jeg er en eller anden hyggefætter, der går rundt i jakkesæt og ikke kan forsvare mig selv, hvis folk de kommer og overfalder mig, jamen så skal jeg jo lige være på gaden i et stykke tid for lige at vise dem, hvordan tingene de hænger sammen. Og så er jeg også fri for at risikere min jakkesæt. Jeg har mistet i hvert fald 5 jakkesæt halvårligt basis, ikke? Og det er nogle dyre sataner sådan nogle. Og så er det bedre bare at hoppe i friluftstøjet og så være forberedt på det værste. Og så tager man den bare up front med folk, når de står ansigt til ansigt. Ikke alle de der tastaturaber. Ikke alle de der internetplayers og sådan noget. Det er ikke World of Warcraft, det her. Sådan nogle tastaturaber ligesom mig. Nej, du er ikke en tastaturab. Men prøv lige at forklare, fordi du, altså din, lige sådan helt Men tiden er ved at rende ud. Ja, okay, men ja. Din historie, du går fra at være på gaden, og bliver digter og så videre, så melder du dig ind i politik, yes. Og nu melder du dig tilbage ind på gaden igen. Yes. Hvorfor? Det gør jeg, fordi man skal huske at passe. Hvis man har en forhave, du ved, så skal den selvfølgelig passes. Og har du også en baghave, så kan du jo ikke bare nøjes med at passe forhaven, vel? Så derfor så skal man lige gå frem og tilbage. Det er noget gardneri, der er noget ukrudt. Der skal ordnes, der er nogle rødder, der skal rives op med roen. Sådan er det, og det trækker tænder ud, og det er vi klar på, vi er forberedt. Og hvis politiet de ikke kan finde ud af at opføre sig ordentligt og anholde mig på alle mulige almindelige præmisser, ud fra alle mulige almindelige overvejelser, men at de skal ty til forfølgelse og personlige chikaner, overfald og vold og frihedsberøvelse og tortur, så skal de også bare vide, at jeg Hassan er max klar på jeres røv også. Mm. Men var det ikke netop noget af det, du opponerede mod? Det var altså vold og sådan selvtægt? Nej, jeg har ikke været modstander af selvforsvar. Det har jeg altid været fortaler for. Men kan jeg, går imod vold. Der er forskel på en lad os sige, en myndig person, for eksempel en forælder, som slår et spædbarn. Og så er der forskel på bevidste mennesker, voksne mennesker,
som bevidst overtræder alle regler og love og skider på privatlivets fred og almindelige ro og orden. Og opsøger folk og truer den almindelige borgers tankefrihed, truer med vold og udviser voldelig adfærd i mange sammenhænge. Altså det er ikke mig, der bedriver selvtægt. Det er dem, der bedriver selvtægt, når de ikke kan lide min digtsamling, for eksempel. Fint nok, hvis I ikke kan lide den, men I skal da ikke komme og prøve at smadre mig alt muligt. Jo, det må I gerne, men så står vi kraftedeme klar, og så får I med den blånakkede nathammer. Hvem er vi? Jamen, det er jer, der har de tanker. Nej, altså, når du siger, når, når jeg siger, jamen, det er mig og mine. Altså, det er jo meget logisk, ikke? Vi har jo alle sammen en omgangskreds, og jeg har, som jeg også tidligere er citeret for, kontakter i begge ender af kongeriget. Mm. Så vi kan lege. Jamen, dem vil jeg bruge på bedst politisk og diplomatisk vis, og jeg vil overveje tingene nøje, og det gør jeg også. Jeg synes ikke, jeg handler overilt eller for impulsivt, men jeg er selvfølgelig beslutsom, og jeg gør, hvad der skal til. Så at det er tilstrækkeligt. Men prøv lige at forklare, hvad er det, der skal til? Det, der skal til, det er, at der skal nogle konfrontationer til på gadeplanen. De konfrontationer kan ikke tages i et tv-studie, eller med Radio 24-7, eller hvilke botnakker, jeg har, Mads Brygger til min røv. Ham, den anden, han er fin nok. Men I har alle mulige aber derinde, og det sejler. Og det burde I også tænke jer om, fordi det hjælper ikke på oplysningen. Det hjælper ikke på, at de der varyler, de bliver klogere, vel? Så at public service og alt det der, de skal også tage sig lidt sammen. Men var det ikke noget af det, du prøvede at ville rykke med dine digte? Prøv her, jeg prøver alt. Jeg laver musik, og jeg boller op damer, og jeg eksperimenterer også med homoer, og jeg hygger mig. Kan du følge mig? Og jeg laver musik, jeg maler, jeg skriver, jeg producerer film, jeg er politisk aktiv, jeg taler flere sprog, jeg er på mange forskellige platforme, jeg har mange ambitioner, jeg har storhedsvanvid, men det ærgerlige det er, at mit storhedsvanvid, det rækker ikke til mine evner. Så jeg gør bare, hvad jeg skal gøre, og jeg gør ikke noget, som jeg ikke behøver at gøre. Så hvis I nogensinde hører, at Yahya Hassan har gjort dit, Yahya Hassan har gjort dat, Yahya Hassan var nødt til at gøre det. Og hvad ville I selv have gjort i den situation? Plat uler, mand. Så vi er færdige nu, jeg bliver nødt til okay, at smutte. Ja, to ting. Men hvad så? Da jeg så det der klip op fra Banegårdspladsen, ja. Også da jeg så nogle af de ting fra de sidste dage, der synes jeg, det så ud som, at det går meget stærkt i dit liv, eller der måske, eller det er kaotisk. Eller, selvfølgelig, altså, det går stærkt. Har du det okay? Jeg har det fint nok, tak. Ja, men det kører i det her tempo, det skal det gøre. Hvis det ikke kører i det her tempo, så bliver man nugget på gaden. Så det kører i det her tempo, og det kommer kun til at gå hurtigere og hurtigere. Vi er på vej ned ad bakken. Så. Men jeg mener, der er jo min redaktør spurgt, om du måske havde fået en psykose. Ja, det har jeg sikkert. Bare sig det, jeg har fået en hashpsykose. Men... Bare sig til hende, Hassan, han har sikkert fået en hashpsykose, og han er helt væk. Jeg vil bare spørge dig om det er os, der misforstår. Ja, jeg er helt væk. Jeg har en hashpsykose. Jeg er jo pisse idiot. Det kan alle se jo. Men det synes jeg jo ikke. Nej, okay. Jamen, du har lov til at have en anden mening end de andre jo. Det skal jeg ikke prøve at ødelægge. Men du ved, vil du så ikke forklare, hvordan jeg har forklaret det? Jeg har forklaret det, kammerat. Okay. Ja. Bare lige allersidste ting. Nej, lad være. Allersidste, så lover jeg at lade være. Hvad så? Det er bare til de folk, i stedet for at du siger det samme som mig, til de folk, som tror, at du har en skrue løs nu, kan du ikke fortælle dem, hvordan det i virkeligheden ser ud? Nej, det kan jeg ikke. Folk må danne deres egen mening, og hvis folk synes, jeg har en skrue løs, så har de højst sandsynligt ret. Fint, okay. Ha' det godt. Ja. Tak skal du have. Det er godt. Hej. Hej.